prøvesæt. Bokslabyrint. Super. Tester det hele. Der. Et lille prøvesæt. Jeg er ude og prøve den. Julemandsdragten. Super. Og det lyserøde hjørne. Så udpakning. Maskingevær. 3 stykker på lager. Spændende og sjov. Så kommer den her. På underlag af bobspil. Her er en lille fedus. Boks. Så. Så rundt på banen. Der går mange forskellige brikker. Spillere. Super sjov idé. Jo større banen er, det sjovere at spille. Spille med andre. De store forhindringer, der kan være i sådan en bane.